spørgsmål til dig. Kan du fortælle mig dit navn? Det kan jeg ikke. Hvad med dit CPR-nummer? Kan du huske det? Det ved jeg ikke. Hvad med din adresse? Hvor bor du? Det kan jeg ikke huske. Hvor er jeg? Du er på Herlev Hospital. Du har fået en ulykke her for nogle dage siden, så ja, du er. Jeg går lige ud og tale med en anden lige om det her. Bror, hvad sker der? Hvem er du? Har du kusset med min ven over 10 år? Jeg ved ikke, hvem du er. Kan du huske, hvad dit navn er? Adrian. Ja, hvad er dit CPR-nummer? 23 08 02 4 5 8 9. Ja. Hvor bor du? Grønsvinger 12. Hvor går du i skole? Lindehøjskole. Hvordan har du det? Ja, det er fint.